Pas nu på bagved der, Victor. Hold op. Selvfølgelig stiller han sig lige foran. Jeg kan selvfølgelig finde mange gange, jeg sidder lige foran. Selvfølgelig. Nu går jeg snart ned og klapper ham ind med på flyet. Ja, okay, det er sådan, at du klapper ham på det næste, eller? Hvad er det, ja, det brænder da noget mere bedre i år, end det gjorde sidst. Ja. Sidste år, der kunne du ikke få gang i det. Det var ikke der, hvor vi var. Nå, okay, det var her. Nej, vi var inde ved Børnehaven inden Tejlmarken. Nå, okay. Er det så, at man timer starte deroppe, eller sådan noget? Det er det ikke. Det plejer jeg også at smide det der popcorn, der går på. Jamen, det hjalp ikke engang der. Der stod jo også, da jeg var skybrud. Så det tog dem næsten en time at få gang i. Ja. Men jeg kan godt lide, at der kom... Wow, at der var regn med, og så kom der lige noget ophold, dengang vi var hernede, og så kom der nogle flere. Ja. Ved du, at jeg ikke tør lige nu? Og så helt derhen, hvor der er helt til ilden. Nej, det vil du synes, at det ikke var lov. Jeg er mega bange for ilden. Man skal også passe på ilden. Det var lige godt nok noget varme, hva'? Prøv at se, det der alt det godt. Hvad siger du? Ja, det vil være mega genialt, hvis vindretningen den vendte lige nu. Ja, det er lige det. Her hen imod, selvfølgelig. Hvor lang tid har du filmet mig? Ikke ret lang tid. Nå, okay. Hvad siger du, Victor? Jeg står lige og bøjer. Ja. Jeg ser bare ingenting derude.
I den der... Hvor gik han ind? Din søn har ikke styr på ham. Hvor skal vi passe mig tættere på? Han er ikke over på den anden side. Jeg kan lige holde den der, så jeg kan filme den derovre. Er det det der, den nøgne heksedans i måneskinden? Det er godt.